Jeg vil nu vise jer, hvordan man påsætter hundmagnetlåsen på lædersnoren. Først tilpasser man lædersnoren til en rigtig længde. Så klipper man. Man tager hundmagnetlåsen, putter lim ned og påsætter den på lædersnoren. Og så lader man den tørre, og så sidder den fast. Jeg vil nu vise jer, hvordan man påsætter en T-bar på et Christina-ur. Man tager uret og T-baren og påsætter den således. Og man gør det samme med den anden ende.